Hvor skal vi hen? Hvor skal I hen? Jamen, jeg ved ikke, hvad det hedder, skat. Stedet faktisk. Men vi skal ud i Audi'en nu, som har fået en kæmpe bule, fordi du har kørt ind i noget. Okay, med siden eller hvad? Ja. Så er det drifter. Driftet rundt. Ja. Ej, det havde, så havde du faktisk været lidt stolt af mig. Ej, ikke hvis du havde bule i døren. Men vi skal... Ej, det er super voldsomt. Jeg kunne også bare... Jeg kiggede faktisk med spejlet, og så kunne jeg bare se, at det bare blaffede, da jeg kørte landet vejen. Ja. Jeg synes også, det er blevet værre, da. Er det ikke det? Det er jo fordi, at malingen, det ryger jo af. Altså, det er jo klart, ja. Fordi hans anhænger, hans anhængertræk, den er jo ramt lige ind i her. Har du lige rørt vandet i går, eller? Ja. Men ja. Hans anhængertræk har ramt der i, jo. Vi skal lige anmelde det til forsikring, når vi kommer hjem, tror jeg. Ja. Nå. Lad os hoppe ind i bilen. Men vi skal ud og hente en barnevogn. Skal vi lige filme nogle forårsblomster? Kan du så komme ind? Ja, kan vi godt. Min ryg, den er meget grim efter i går. Hvad har du lavet i går? Go-kart, ja. Godt vejr, I var ude og lave skyer. Nå, vi skal ud og hente en barnevogn. En stor barnevogn, fordi den barnevogn, vi har nu, den er meget lille, og Sian, han er simpelthen blevet for stor til den. Så vi skal ud og hente en stor barnevogn, som han rent faktisk kan sidde i. Hvad er det for noget? Den var der altså også i går, vil jeg bare sige. Den her? Yep. Nå? Jeg købte den i forgårs. Okay. Ja. Der var mange gode ting i den. Ja, der var. Ja. Der var mange gode ting. Der var gode ting. Der er ikke mere i. Jo, men det kan jeg ikke lide. Der er tre stykker tilbage hernede i. Tre stykker lakrids, ja. Så det er lige det dårlige, der er tilbage. Men i går, da I var ude at køre, der var der lidt vingummi tilbage. Det spiste jeg så, da jeg kørte til Esbjerg tidligere. Okay, prøv lige at se Cody. Prøv at se, hvordan han står. Så står han og kigger ind i væggen. Det gjorde han lige før. Så står han bare og stiger ind i væggen. Lonely. Øj, det er koldt, mand. Kan vi køre? Øj, han ser skuffet ud. Hvorfor kører I uden mig? Ja. Ej, det var også fordi, jeg lige skældte Cody ud, inden vi gik ud. Så nu er han nok bare ekstra ked af det. Fordi at, åh, far skælder mig ud, og nu kører han. Tror du ikke det, skat? Det kan godt være. Det tror jeg. Nå, jamen lad os komme ud og hente den her barnevogn her til Sian. Ja. Så han kan få nogle gode middagslure. Og vi kan komme ud og gå nogle gode ture med ham. Yes. Ja. Hold op. Okay, vi har lagt den nye video her op. Med jeg laver billedvæggen, og så er der en, der skriver... Hvordan åbner døren i baggrunden, hvis Sian sover udenfor, og du står inde i stuen? Og så kiggede jeg lige, og så... What the fuck? Okay, I skal kigge herover døren i baggrunden der. Jeg synes faktisk, det er blevet meget cute, er det ikke der? Det ser da fint ud, så... Ej, kan vi lige få den igen? Kig lidt mere. Det er snart... Ikke lade være. Det er noget til sådan en lille fin ting der. Og ellers så er det sådan her, det er endt. Jeg synes faktisk, det er blevet meget cute. Er det ikke der? Det ser da fint ud. Så, hvad skal jeg næste på? Okay, altså jeg håber, det er Cody, der åbner døren. Vi snakkede lige om det. Hvis han er inde på værelset, så giver det jo ikke mening, men det kunne selvfølgelig være, at han stod der og ville ind på værelset. Oh, ja. Skal vi ikke satse på det, Cody? Jeg magter ikke, hvis det spilder. Åh nej. Åh nej. Jeg er lige faldet i snak med en mand på tankstationen. Og vi sidder og venter, og vi skal videre, så vi kan få hentet barnevognen. Jeg tænker bare på spøgelser lige nu. Så kom vi hjem igen og har den nye barnevogn. Den er så stor. Den er mega stor i forhold til den anden. Den anden kan jo faktisk ikke rigtig ligge i her. Han er den Vi var lige ude at handle ind også, da vi var ude at hente den. Og
har lige alle varerne liggende i den her. Mærke, hun har fået chips. Ej, det er de gode chips. Og ja, vi har lige købt ind til spaghetti kødsauce. Men ja, der er lidt mange ting med for tætten, faktisk. Er det syltetræk, eller hvad er det? Tæppe eller noget? Det her, det er sådan en til, han kan ligge i. Nå, sådan en har jorden faktisk også. Sådan så er jeg sådan en, ja, sovepose-agtig. Ja. Ja. Den og der en ekstra dyne. Er nødvendig. Ja, selen. Ja. Og ekstra dyne. Ej, hvor er det sødt af dem. Så, den er fin. Myggenet og regneslag og... Ja. Jeg føler også, den har sådan en god højde og sådan noget. Ja, det har den også. Forhold til den er mega stor. Den er mega. I forhold til til den den anden vi havde. Du kan jo se Theodor, han er på 3, ikke? Ja. Og han er jo stadig duer nogle gange. Ja. Og det gør han jo også i stor grad. Ja. Siger han, han ser jo også på os. Skal vi se forskellen på dem? Så er vi lige barnevognstræf her, skat. Ja, ej, hvor hyggeligt. Ja. Parents life. Jubi! Jeg kan se højden på den her også. Wow, hvor helvede er jeg. Okay, det er... Ja, parents life. Det var det, jeg sagde. Bøvs. Godt nok små. Åh, helvede, man. Ja, der er lidt forskel. Ja, ej, den er flot. Den minder lidt om den, vi kiggede på ude i den der butik der. Ja. Er du på vej i din stol, skat? Hva? Ej, den er jeg glad for, den. Det er godt købt. Er du ikke også? Jo. Hvad får man den ned igen? Nu glæder jeg mig bare til, at Sion, han skal... han skal sove hans første lur. Ja, det har jeg da også. Hvad er vi skal lægge ham til at sove i den? Ja. Jeg kan ikke få den ned igen. Jo, jo, der sidder en herinde. Kan vi se... Nå, begge der. To. Er det den der plet der, eller? Nej, jeg tror, det var herovre. Altså, der var også en lille plet der. Jeg tror, der var en enkelt plet et eller andet her. Nå. Der. Vi er lige klar. Ja. Sådan er det altså. Ja, ja. Det er jo ikke det er så fint. Og jeg synes altså, vi har fået det til en rigtig god pris. Ja, det er, det er ikke mange basører for sådan en der. Ej, der er så til, hvor mange år man kan bruge den, og vi kan bruge den til nummer 2. Ja. Som ligger derinde. Ej, det gør det så. Nå, så skal vi lige se, hvad der blev handlet her. Mælk. Snacks til Sian. Myslibar. Morgenmad. Lidt snoller til Lærke. Hot wings, eller hvad hedder nuggets til Sian. Oksekød til kødsovs. Og så noget tipsværk, som jeg skal sidde og se spise, når vi skal se dansepigerne her senere i dag. Og ekstra mange også. Ej, ja, skal vi have mange ting. Vi skal lave aftensmad, så skal vi have Sian ind og sove, og så skal vi sofahygge. Så krydser vi lige fingre for Sian, og han plejer at høre det, når vi siger, at han skal sove. Mm. Så tænker Sian, nej, I skal ikke have en hyggelig. Nej, det siger vi ikke. Vi siger det ikke højt. Så plejer han at være. Ja, vi siger det ikke højt. Og vi slår den her over lige. Kan du smage sådan en her, Sian? Jeg kan se, det ligner faktisk lidt de tips, vi lige har købt. Hvad siger du? Det ligner lidt de tips, vi lige har købt. Ja, det tror jeg. Det ligner lidt de tips, vi har købt. Ja. Det er Sian, der kan sidde og snakke dem. Når vi snakker med det andet. Nå, jamen jeg tror egentlig bare, at det er for den her video. Det var en lille hurtig video, hvor vi var ude og købe Sians nye barnevogn. Så vi vil sige farvel herfra, familien Frederiksmose. Hej! Hej, hej. Jeg slår ikke med dig. Nej, jeg lukker den bare i, skat. Vi ses. Okay.